7 minutter. Kære medstuderende og kære gæster her til årsfesten. Det her det er en fortælling om at ture stræbe og et forslag til et billede om det at være studerende i modsætning til elev. Jeg kan huske den dag, jeg opdagede, at jeg var studerende. At jeg havde formået at diktere min egen uddannelsesretning, og men bare en lille smule. At alt det der med at lege med stoffet og stræbe efter mere mening, pludselig var mig muligt og bevidst. Det var på tredje semester af min bacheloruddannelse i uddannelsesvidenskab, hvor jeg i allerfineste studenterrevolutionære stil gik ud over det pensum, som jeg havde fundet før. Ensrettet og uinteressant til mit eksamensarbejde. Jeg gik i stedet op i en selvfundet metodik, som ganske vist passede inden for modulets rammer. Og for det tilvalg fik jeg en rigtig fin tilbagemelding. Jeg synes ganske vist ikke, at min præstation fortjente det titel, jeg fik, men jeg fik øjnene op for, hvad det betyder at ville mere end det, der blot er lagt for. At ville springe rammerne. At være studerende. At være studerende, det var jo ikke noget, jeg var. Og det var sådan set heller ikke noget, jeg blev. Det var i virkeligheden noget, jeg valgte at blive. Og efter nogle måneders filosoferen over den her oplevelse, så indså jeg, at det var noget, jeg turde at vælge at blive. Jeg turde, fordi jeg blev opildnet til at søge noget mere. Noget, der var mit eget. Ikke nødvendigvis noget globalt banebrydende, men noget, som ændrede min indstilling til mig selv og til mit forhold til det der fælles andet, som vi, der er til stede her i dag, jo nok vil kalde for universitetets ånd. Med andre ord, den her dag ophørte jeg med at være elev og begyndte at være studerende. Man kan selvfølgelig sagtens spørge sig selv, hvorfor behøver vi universitetsstuderende overhovedet snakke om vi kalder os selv det ene eller det andet. Vi er jo for at lære og for at dygtiggøre os selv, uanset hvad. Og jeg mener, at svaret ligger i den måde, vi lærer at dygtiggøre os på. Om vores holdning til vores egen læring og dygtiggørelse. Og særligt om vi er opmærksomme på netop det her forholdsbeskaffenhed. Jeg vil gerne tegne et billede, en allegori, og jeg vil gerne bede jer alle sammen om at forestille jer, at I står på en platform. Den her platform, den kan hæves op fra jorden, sænkes. Den bevæger sig opad og nedad. Når I står på platformen, så er det jeres fineste opgave at være forundret. Forundret over horisonten, som rundt om jer udvider sig støt, jo højere platformen løfter sig over jorden. I skal se, at verden den er større og mere end I før vidste. Det er til gengæld ikke jeres opgave at bekymre jer om platformens bevægelse. Det er der en platformløfter, der tager sig af. En lærer. En, der eleverer jer. Opløfter jer. Sæt nu, at I jeres opløften opdager noget på horisonten, der har en særlig interesse for jer. Et punkt, der forundrer mere end de andre. I bliver nysgerrige, men hvordan kommer I nærmere kontakt med det her punkt? Pludselig, når I ser ned, så opdager I, at I faktisk ikke står på en almindelig platform. I står på et flyvende tæppe. Og I indser, at I faktisk selv har muligheden for at styre jeres flyvende tæppe. Men altså, som vi ved så fra Aladdin, så har sådan et flyvende tæppe et ret vildt temperament. Og det har ikke noget ret, det har ikke nogen gaspedal. Det er ukendt, det er fremmed. Og lige så snart I prøvende flyver tæppet mod jeres punkt for forundring, så begynder horisonten at bevæge sig på en måde, I aldrig har oplevet før. I konfronteres med en ny tredje dimension, som i nogens tilfælde vil være spændende, og i andres tilfælde vil være ekstremt skræmmende. Det her, mener jeg, det her det er bevægelsen, der indvarsler overgangen fra det at være elev til det at være studerende. Fra en todimensionel passiv til en tredimensionel aktiv. Det er den bevægelse, jeg oplevede på mit tredje semester,
Og det er den bevægelse, vi, der er til stede her i salen i dag, alle gerne ser, at mine knap 32.000 medstuderende her på AU opnår og finder sig til rette i. Men det er jo ikke nemt, når man ikke har tid og ro til at lære at styre sit tæppe. Det reagerer ikke altid, som man forventer det vil. Og mange vil se sig nødsaget til at trykke på tæppets røde nødknap, der automatisk flyver det tilbage til startpunktet, til det kendte, til linjen, hvor i platformen bevæger sig til at starte med. Det her kan jeg tilhøre, at I som rigtig kommer ind i billedet, fordi I har alle sammen indflydelse på, hvor meget flyvetræning vi studerende vi får os. Og jeg har også indflydelse på den himmel, som vi flyver i, fordi himlen er jo reelt ikke fri til flyvning for os, men på forhånd opdelt i ruter, som vi på det kraftigste opfordres til at benytte. Studier, læseplaner, definere nogle tæppe motorveje, vi kan følge. Og hvis dem, der flyver foran os, ikke tager afkørsler, hvordan kan vi så vide, hvornår vi kan og må dreje af? Hvis vi studerende ordentligt skal lære at styre og navigere vores tæpper, både som akademikere, som studenterpolitikere og som fremtidige medlemmer af den danske arbejdsstyrke, så har vi behov for støtte. Men frem for alt, og egentlig først og fremmest, så har vi behov for rent faktisk at indse, at vi står på det her flyvende tæppe, og ikke blot på en platform. Og det her, det vil jeg med glæde være med til at bringe ud til mine medstuderende, men siden de generelt ikke rigtigt er inviteret til at høre med her i dag, så må jeg i stedet for pålægge jer medhører at bringe det her billede ud til dem. Det er for deres egen skyld, men det er sandelig også for universitetets skyld. Mit navn er Rune, og jeg læser pædagogisk filosofi på DPU i Emdrup. Tillykke med fødselsdagen, og tak for jeres opmærksomhed.